Ja, det kan være hårdt at være en muse. Så er det godt, man ikke er det. Kender I ikke det der med, at der er nogle kvinder, de kan simpelthen suge mændene til sig? Altså, så man kan sådan gå på gaden, ikke, og synes egentlig selv, at man er ret lækker den dag, ikke? Men så går der en over på den anden side, og hun suger mændene til sig. Og man kan ikke sige, hvad det er. Det er bare et eller andet. Og sådan var det for fru Jansen, som jeg kendte for mange år siden. Ej, det var faktisk min bedstemor, som kendte hende. Og så har jeg hørt om hende, og så har man hørt om hende. Og jeg synes faktisk også, I skal høre om hende. Hun var en suger. I Rysgade 7 er den sal, lever jeg, og enke fru Jansen, hun går over mig. Hun har herre tække og mandfolkets slæng. Hendes første beundrer var min mælkedreng. Da drengen med mælken var forsvundet en dag, så hørte jeg naboen sag. Og så må I godt have det her. Han er lige gået op til fru Jansen, som bor på tredje sal. Jeg så selv, han nappede chancen. Han er en pokkers kæl. For så vaskede han sin gummiflip, og der tog kopper syd i en svip. Og så gled han så op til fru Jansen, som bor på tredje sal. En nat, da jeg trygt i min seng lå og sov, der vågnede jeg ved, at en tyv gik på rov. Jeg var dog fornuftig, og jeg kvalte mit skrig, og telefonerede til politi. Men inden de kom, stak tyven sku af. Betjenten blev bleg, da jeg sagde. Hvad sagde jeg? Han er lige gået op til fru Jansen, som bor på tredje sal. Jeg så selv, han nappede chancen i en rigtig pakkers kæl. Først så vaskede han sin gummiflip, og så tog han fra mit nøgleknip. Han er lige gået op til fru Jansen, som bor på tredje sal. Nu kommer der en meget personlig erfaring her. Meget, meget personlig og meget sørgelig. I maj blev jeg gift med min elskede skat, men aldrig så glemmer jeg den bryllupsnat. Jeg ganske alene i sovekammeret stod. Jeg ventede en time, halvanden jeg tog. Så spurgte jeg pigen, hvor manden mon var. Tænk jer, så fik jeg det her svar. Hvad tror I? Han er lige gået op til fru Jansen, som bor på tredje sal. Jeg så selv, han nappede chancen. Han er en pokkers kæl. Først så vaskede han sin gummiflip, tog sig stokkene op med et slip. Han var gået op til fru Jansen, som bor på tredje sal. Ja, de mænd, de mænd, de mænd.